du så bladet til mig med i svømmehallen hver fredag. Hasse, gamle ven. Hvor bliver du af? Du skulle have været nu, ikke? Tager du stoffer, siden du har så mange kontanter? Har sted med. Skulle da ikke røre det lort, siden længere om din mor. Prøv. Nu hjælper du mig med at få fikset det her lort, okay? Og så står vi lige. Simon, hvad sker der? Hvad? Har du snakket med René? Hvad fanden bilder du dig ind, Lasse? Hvad helvede er det, der foregår? Jeg aner ikke, hvem fanden du er. Lasse, han er ikke skid værd. Han skrider bare. Fuck dig. Jamen lige at chill og tage en smøg. Nej, jeg er for fanden holdt fast, man. Er det kraftet med løgn, mand? Fuck. Må jeg få lov til at se kørekort og et EU-førerbevis, tak? Hvad sker der, Lasse? Du har alligevel ikke helt glemt mig, hva'? At køre motorvej. Ej, jeg vil hellere flyve i en flyvemaskine. Er du klar? Kom nu.